kalenderårets sidste kamp i Rødovre bød på et dramatisk lokalopgør. Herlev Eagles var på besøg. De havde altså tre kampe på fire dage, og i sidste ende, så blev det måske det, der blev deres akilleshæl. Der var ikke mere energi på tanken til sidst. For det var målmændenes aften. Både William Rørt i Rødovre-målet og Lukas Horak i Herlev-målet stod pragtkampe. Men til sidst, så var det altså Gustav Berling, der scorede kampens eneste mål på denne her aktion. Og dermed så bragte han de... total ekstase over 1-0-sejren over lokalrivalerne, og man trækker altså ind og er nu kun 11 point efter Herlev i jagten på den sidste slutspilsplads.